Jamen angående Søren Friis, der er det jo sådan, at Søren Friis er sportsidiot. Og det vil sige, at han har gået ud og lagt en hel del af sine sponsorkroner, sine annoncepenge, i aktiv reklame. Det gør, at vi er sponsor i AGK håndbold. Vi er sponsor i Brøndby. Vi er sponsor i Akademisk Boldklub. Vi er sponsor i FC Nordsjælland. Vi er på travbanen. Vi er en del små, mindre klubber. Egedal. Vi er Sydhavnsøerne. Det er en håndboldteam håndbold. Og det gør, at vi sidder også, fordi vi er aktive med det, sidder i en hel masse netværksgrupper. Og det gør, at Friis får en meget stor berøringsflade og et meget stort kendskab. Og det udnytter vi utrolig meget til at få nogle opgaver. Så det vil glæde os, hvis vi kan have mulighed for at give jer, dig, et tilbud.